Det er meget spændende, altså øh, også især evolutionspsykologi, som du har beskæftiget dig mm -hmm. en del med, det kan jeg godt tænke mig at tage lidt øh, dybere ind, fordi hvad adskiller egentlig os mennesker fra aber? Ja. ja, det er sgu et godt spørgsmål. Ja, for jeg ved, at du har arbejdet lidt med, øh, ja. med, med aber og studeret dem en del, så, øh, så jeg er lidt nysgerrig på, hvad er det, der gør os til, til mm. mennesker, fordi vi ja. vi er meget tilfældes. Ja, vi er ualmindeligt meget tilfældes, altså vi har jo 8 for det første 98,6 procent af vores gener til fælles. Ikke? Det tænker vi nok ikke på i det daglige. Ikke? Altså, men det har vi faktisk. Chimpanserne, de ligner mere os, end de ligner gorillaerne. De er tættere familie med os, end de er med gorillaerne. Ikke? Så selvfølgelig har vi masser af træk til fælles med de andre primater på primatlinjerne. Vi har også træk til fælles med andre pattedyr osv. Så, så hvad er det særligt menneskelige? Jamen, noget af det, som er det særligt menneskelige, for eksempel, det er, at vi har den her komplekse hjerne, som gør, at vi kan forestille os alting. Du kan sige, at vi er måske som, øh, som mennesker, det man kunne kalde meningssøgende dyr. Altså, vi, vi er så mærkelige, at vi tror på ting, som ingen kan se, og ingen nogensinde har set. Vi kan finde på at tro på guder og sådan, noget, sådan nogle ting, mm. der er ikke... Altså, vi, vi kan pludselig blive religiøse, det har vi endnu ikke eksempler på, at, at dyr kan. Det, det er måske en kompleksitet, ikke en hjernemæssig kompleksitet, som de endnu ikke helt har, selvom de måske har, har ansat sig til det og sådan nogle ting. Så du, du kan se pludselig, at øh, jamen, en af de ting, som, øh, som er forskellen på mig og det var på, på et tidspunkt, øh, så, da, da mine børn var små, så, var jeg, så, så spurgte min søn mig, øh, fordi han havde lige været ude til et eller andet... Øh, spideragtigt noget, hvor man har været ude i mørket i skoven om aftenen, ikke? og så har han jo sikkert haft anledning til at opleve en lille smule mørkered, eller sådan nogle ting, og så, så spørger han, kan dyr egentlig være mørkerede? Og så, så, og så svarer han selv, Nå, nej, det, det kan de nok ikke, fordi dyr har jo ingen fantasi. Og der begynder vi at fange nogle af de ting, som, som adskiller os. Hvis et dyr er i mørket, så ligger det ikke og forestiller sig, at der er alt muligt andet i mørket. Altså duftindtryk og lydindtryk og synsindtryk kan gøre de opmærksom på, at der kan være far på fære, og så oplever det frygt helt klart, men de mm. ligger ikke pludselig og forestiller sig, at der er ånder, dæmoner, spøgelser, boogiemen, altså uhyggelige ting, overfaldsfolk, ikke? Altså, på den måde har, den, har dyret slet ikke evnen til ligesom at projicere alle de her ting ind i mørket, ikke? Men det er jo det, vi mennesker, vi kan gøre. Altså, vi kan jo producere alle mulige ting ind i rummet, og det giver os altså nogle ganske særlige øh, måder at være i verden på. Altså, hvis vi to nu sidder her, ikke? Så, her er fred og ro og hygge, og ingen far på ferien, så sidder vi jo og, og slapper af. ikke? Men det, der, det, du og jeg kan gøre, er, at vi kan jo rejse ud af det her nu, i tid og rum, mentalt. Jeg kan rejse tilbage i en fortid, hvor jeg kommer til at tænke over, da jeg sagde det der, eller da jeg gjorde det der, ej, hvor er det pinligt. Jeg kan sidde og kommentere over noget, jeg gjorde for 10 år siden. Klart, ja. Eller jeg kan rejse ud i fremtiden ikke, og bekymre mig for, Åh, hvad sker der dog, altså, når jeg bliver gammel og så videre? Eller hvad? Hvordan går det mine børn? Eller jeg kan forestille mig alle mulige ting. Så det, du kan sige, det er, at vi mennesker, vi er meget, meget sjældent i nuet. Vi rejser hele tiden ud af nuet, ud hmm. i fremtiden og ud i fortiden. Hvis nu du tager et, et dyr, som de fleste af os øh, kender, en hund, som, som mange er vokset op med, jamen, hvis nu du har en hund i en varm kaminkrog, og den ligger og hygger sig, jamen, så begynder hunden ikke lige pludselig at ryste, fordi den kommer til at tænke på, øj, hvad sker der, når jeg bliver en gammel hund, og begynder at fælde? Ja. <laughs> Vil jeg så blive smidt ud af, ud af stuen? Ikke? Vil jeg blive skudt? Vil de så ikke kunne lide mig længere? Ikke? Altså, hunden er på godt og ondt, fanget i det nu, hvor den ligger der, ikke? Mm. Og hvis ikke der er far på ferie det nu, så har hunden det godt, sådan i ro, ikke? Vi mennesker, vi er på godt og ondt ikke i det her nu. Vi kan rejse ud af det. Og det giver os på den ene side alt det, der gør os til mennesker. Vores frihed, vores evne til at træffe forskellige valg og vælge mellem det ene og det andet, udkaste planer, have projekter for vores fremtid. Men det giver os altså også alle neuroserne, alle spekulationerne, alt det nervøse, fordi vi kan som sagt forestille os alt muligt i det rum. Ikke bare i mørket, men i fremtiden, i alle de der åbne rum, som ligger der. Ikke? Så, så mennesker er nogle underlige dyr, som er meningsøgende dyr, og som kan forestille sig alt muligt. Og det giver dem en, nogle frihedsgrader, som ingen andre dyr har. Men det giver dem altså også nogle bekymringer, mm. som ingen andre dyr har. Hvis man tager sådan, sådan noget som øh, neandertaler og de her andre øh, menneskearter, der var for, øh, for omkring 100.000 år siden, jeg ved ikke præcis, hvor, mm. hvor lang tid tilbage det er, havde de bevidsthed, som vi, vi mennesker vi har i dag? Jamen, der, vi, altså vi, det, der er meget, der tyder på, at vi har øh, givet dem alt for lidt kredit. Den, den, den tidligste forskning i forhistoriske mennesker var tilbøjelig til at se på dem som nogle umælende hulemænd. Mm. Altså sådan virkelig primitive og sådan noget. Og der er jo altså så meget ny forskning, som tyder på, at de på mange måder har lignet os. At de har haft ansat sig til en religion. At de har haft kunst at de har lavet sådan mærkelige geometriske mønstre, mm. udsmykket, og nogle af deres omgivelser har haft smykker på selv og klædedragter og en form for sprog og sådan nogle ting. De har også begravet deres døde, og nogle gange har de begravet deres døde på et lag af, vi kan tælle op til 200 forskellige slags pollen, som om den døde har fået blomster med i graven. Nogle gange er gravene vendt mod øst. Og, og man er ligesom lagt som, i en slags fosterstilling og sådan noget. Som er det om, der er jo andre nok Ja, det er ja. andre ikke. Som om, at du allerede her har en art, som er begyndt at operere med, øh, at der sker noget efter livet. Altså, det er jo også noget, som er, som er serien for, for os mennesker, at vi begraver vores døde. Det gør andre dyr ikke. Mm. Altså, øh, så er der nogen, der siger, hvad med Elefantkirkegård? Jamen, de findes kun i Tarzan-bøger. Altså, de findes ikke i virkeligheden, ikke? Øh, elefanter går ikke et bestemt sted hen for at dø, dø eller slæber andre af deres artsfælder hen. Elefanter er kloge, begavede dyr, som givetvis har en lang hukommelse, og det du kan se, det er, hvis en elefant er sunket om et sted, øh, så kan det være, at flokken kommer tilbage, og død selvfølgelig, så kan det være, at flokken kommer tilbage året efter, og så stopper de ligesom op her, og så står de og roder lidt ved, ved knoglerne, og, og det kan jo godt være, at, øh, at de tænker, ja det er sgu Paul, der ligger her. Jeg kan godt huske, da han sank op og så noget, og han var nu en hyggelig fætter, og ham savner jeg, og så videre. Det ved vi ikke. Vi kan se, at de ligesom vender tilbage til knoglerne, ikke så? Så de har en eller anden hukommelse, som er, er temmelig lang rækende, ikke? Men, men de har ikke det der med en forestilling om, at der er et liv efter døden, for de begraver ikke deres døde. Det er noget, mennesker begynder at gøre. Og ikke nok med, at du ved, at vi begraver dem enkeltvis eller eller sammen med nogle af deres artsfinder, men vi giver dem også ting med ned i, i, i graven, som de skal bruge til det liv, vi forestiller sig, der er efter livet. Ikke? Mm. De får våben med, de får smykker med, altså ting, som er meget kostbare, og som man kunne have byttet sig til føde for, og på alle måder selv har haft glæde af i det her liv. Ikke? Altså, de, vi har været så bondede, de her for os, forhistoriske mennesker har været så bondede, så tæt knyttet til hinanden, og har haft så et, et klart et billede af hinanden, ikke? at man har givet meget dyrbare ting med ned til de her folk, ikke? både fordi man savnede dem, og fordi man ville ruste dem mm. til det liv, man, man forestillede sig, at der var efter livet. Så du kan sige, mennesket er det her meningsøgende dyr, ikke som allerede er begyndt at stille sig spørgsmål om, hvem er jeg, hvorfor er jeg her, hvad er meningen med min plads i tilværelsen, og hvad sker der, når ikke jeg ikke er her længere? Og det ser vi altså ikke nogen andre dyr gøre, Nej. altså begrave deres døde, ikke? Så det er genforsket, men neandertalerne gjorde det. Der har mm. vi nogle af de første eksempler på, på grave derfra. Ikke? Så de var meget mere komplicerede og meget mere lige os, end vi forestiller os. Og vi har jo også parret os med med dem. Du og jeg har øh, mellem 1 øh, og 2 til 3 til 4 procent mm. øh, DNA fra neandertalere. Øh, I os, som et udtryk for, at vores forfædre i øh, gang imellem har fundet sammen med neandertaler, ikke? og, og så øh, øh elsket og fået afkom, som var levedygtig af det. Det var sjovt at se den dag i dag, hvis man sådan på en eller anden måde kunne, kunne, genskabe de her tidligere menneskearter. Ikke? Ja. Altså, det tror jeg, der er mange øh, forskere, der vil... Ja, det er dybt fascinerende. Ja. Altså, vi har også alle som set Jurassic Park, ikke? og synes, det er pisse fedt ikke? at kunne altså, leve sig tilbage i den der fortid. Det er lige fået et kig ind. Ikke? Jo. Jeg vil gerne tilbage til vores forhistoriske mennesker og tilbage til nændertalerne, og så også lige et smut til dinosaurerne, hvis det kunne lade sig gøre. Ikke? Hvem vil du helst tilbage til, de to? Ah, nok helst til vores egne. Det er dem, der interesserer mig mest. Ikke? Klart. Men altså, for det fede gys, ikke, så vil jeg gerne mm. også lige tilbage og se dinosaurerne. Jeg kan se den helt, helt anderledes verden. Der, er.